klar? Ja. Goddag, mit navn det er Kåre, og jeg er Mortens næsten bedste ven. Og jeg er blevet inviteret hjemme hos Morten, hvor at, vi skal hygge os lidt. Og mig og Morten, vi går på studie sammen og laver en masse ting ved siden af sammen. Og jeg har fået lov til at være med her som gæstevært i dag i den her film. Jeg har været nede og købe kager til mig og Kåre, og der er 8 kager. Jeg ved ikke, hvor mange regner du med, du skal have, Kåre? 8 kager? Jeg regner med, at jeg skal have i hvert fald halvdelen. Halvdelen? Ja. Mig og Kåre, vi skal have fundet en eller anden måde, hvor vi kan dele de her kager mellem os. Tror du ikke godt, de kan hjælpe os? Det er jeg helt sikker på, at de kan. Vi vil gerne have lige mange kager hver. Så hvor mange kager kan mig og Kåre få hver, når vi skal dele de 8 kager? Og hvordan skal vi gøre, så vi er sikre på, at vi får lige mange kager hver? Og skynd jer lidt, for jeg er så ret sulten. Ja, det er jeg også.